Hej, mit navn er Mario. Jeg er elev her på Fredericia Gymnasium. Hvad er Fredericia Gymnasium? Jo, nu skal du høre. Fredericia Gymnasium er Fredericias eneste STX-uddannelse. Men er vores gymnasium gået godt? Nej. Vores gymnasium er fucking fantastisk. Der er linjer for alle typer. Matematikfreaks, kunstnørder og sprogtosser. Ja, selv sådan nogle der. Fredericia Gymnasium har verdens bedste kantine og verdens bedste kage. KK, bare det sædvanlige. Det sociale spiller helt klart en stor rolle. Et sted, hvor alle årgange samles, er ved fodboldbordet. I vores nye hal kan hverken HX, HTX eller Fredericia Idrætscenter måle sig med os. Det er klart det bedste sport i byen. Hvorfor er jeg så stærk? Det er fordi, jeg startede vores nye fitnesscenter her på skolen. Koster det så 500 kroner om måneden? Nej, det gør det ikke. Det koster 100 kroner for hele din skolegang på FG. Fredericia Gymnasium! Byens fucking bedste gymnasium. Kom og vær med, eller jeg smadrer dig. Fredericia Gymnasium. Byens bedste gymnasium.